God aften og velkommen til vores udsendelse om personlighed. I aften vil jeg gerne have lov at præsentere museumsleder Mogens Andersen, som er hjemme på ferie fra Grønland. Velkommen til, Mogens. Tak for det. For dem, som ikke skulle kende Mogens, så kan jeg sige om ham, at som jeg sagde før, han er leder af museet i Jakobshavn. Og Mogens er gammel holebyborger. Han er uddannet murer. Han har været aktiv sportsudøver her i Holeby som bryger. Og han har en lidenskab, at han samler på arkæologiske genstande. En lidenskab, som han nok har arvet hjemmefra fra sine forældre, som er Emmy og Port Andersen. Og Mogens er gift med Sofie, sin grønlandske hustru, og de har to børn, og de har børnebørn. Så har jeg så næsten ramt det meste af det, ikke, Mogens? Det har du, ja. Men så er der helt andre ting, vi lige også skal hænge lidt på. Det er, at du er turistchef, du er kunstner, du er julemand, du er forfatter. Så har jeg også ramt næsten det meste af det. Og du udgiver bøger, og jeg sidder her med tre af dem. Du har udgivet en her omkring museet i Jakobshavn. Og så har du en, hvor du har samlet sammen omkring Jakobshavn fra 1741 til 1991. Og så har du lavet en her omkring venskabsbyen mellem Jakobshavn og Fredericia. Og det er noget af det, vi vil komme lidt tilbage til i løbet af udsendelsen. Men Mogens, du tog til Grønland som 21-årig. 20-årig. 20-årig i 1961. Ja, 60, ja. Ja. Men inden da, der var du også meget aktiv sportsudøver her i Holeby. Ja. Og jeg var inde på, at du også var bryger. Sig mig, hvem brød du i grunden sammen med? Ja, det er Bent Jørgen. Bent Jørgen Lund? Ja. Og, men det var ikke så meget brygningen, der. Det var mest fodbolden, jeg var interesseret i. Det var dengang Holeby havde noget? Ja, det var dengang Holeby havde noget at bygge på, ja. Men sig mig en gang, hvor det at så tage til Grønland som 20-årig, og så til murer, fordi at i Grønland, det jeg kender til Grønland, så er de fleste huse jo næsten af træ. Hvad laver en murer ja, på Grønland? Han bygger skorstenen og laver bageværelser. Og det, der er måske også lidt lokalhistorisk interesse her, fordi at det hele det skete på Holeby Kro, hvor jeg var nede og spille billard en eftermiddag. Og der var så en, der var kommet hjem fra. Der var kommet hjem fra Grønland, og han manglede en mur. Og så sagde jeg, så er det lige mig. Der havde jeg lige været, soldat i 16 måneder i Livgarden, og trængt til at få nogle nye udfordringer, ikke? Ja. Så blev det Grønland. Men blev det Jakobshavn med det samme? Nej, det var Julianehåb. Et år i Julianehåb. Og så da jeg kom hjem, var jeg hjemme nogle måneder, så tog jeg til Frederikshåb, og var der 2,5 år, og så tog jeg til Jakobshavn. Så har jeg været der at sige. Men du er jo museumsleder, men sig mig, hvor kom interessen for at starte et museum op i Jakobshavn? Interessen har altid været der. Jeg har altid samlet, også da jeg startede museet op i 71, eller begyndte at arbejde med det, der var det meget forfaldet. Det var Knud Rasmussens føhjem. Og jeg havde en hel del samlinger, som vi satte op. Det er stensamlinger i forhold til, altså den danske stenalder er meget større end den grønlandske. Men så lagde jeg de to ting sammen, sådan så at man kunne få sådan et. Det, vi havde ikke ret meget. Og så laver vi en bestyrelse, og så renser vi og gjorde ved, ligesom man begynder et museum i dag. Ikke? Men det, at I startede, eller du startede vel i grundmuseet, om, havde du noget, altså, var der nogen, der ejede bygningen? Eller Danske Statsbygning. Og det hele var meget, meget forfaldent, og det var jo sørgeligt. Den første indlæg, jeg lavede, det var i 68. Skrev jeg om bygningen og hvordan det hele så ud. Og om man skulle begynde at lave noget på det der.
Men først i 67, det bliver så 77, der begyndte man at få dårlig samvittighed, fordi Knud Rasmussen han blev 100 år i 1979, og så skulle det altså stå klar. Og så restaurerer staten det, og gav det til hjemmestyret, og hjemmestyret gav det til kommunen, og så overtog museet det så. Men inden da, der havde du for egen lomme gået og restaureret og gjort ved måske? Nej, det havde jeg ikke. Jeg fik 10.000 fra, eller søgte 10.000 fra kommunen i 72 og fik det. Og der lavede vi så det mest nytørste i stand. Men du er jo ikke uddannet museumsmand, du er jo uddannet murer. Ja. Er der nogen forbindelse med det? Interessen. Autodidakt som museumsmand. Ja. Og arkeologi. Ja. Og hvad er der at finde på Grønland? Vi har jo hørt om nogle mumier, man har fundet på et tidspunkt, men ja. er der noget virkelig gammelt arkeologi på Grønland? Der er masser af spændende ting. Masser af spændende ting. I vores område har man dateret de ældste fund helt tilbage på 2200 år før Kristi fødsel. Og det vil sige, at mange af de bogpladser, er det nogle af dem, du er med ude og kigge på? Ja, det er det. Hvad finder man hos det her? Ja, man finder jo altså stenting og Sakrak Dorset, Inusuk og alle de der gamle kulturer. Hvad er der specielt ved de kulturer, som... Der er det specielle, at hver kultur har sin stenart, de har arbejde i. Altså flint, som kun findes oppe i vores område, som hører Sakrak til, ikke? Og så er der så Dorset, som er en anden stenart, som de har arbejde i. Kalsedon for eksempel. Ud af det der kan man så udrege, hvor de forskellige kulturer, de hører til. Men tingene er vel rigtige, altså de er vel godt velbevaret deroppe, altså på grund af luften af sortører? Ja, det er helt fantastisk godt, fordi det er, altså vi har været på udgravninger, hvor vi har måttet, varme vand for at komme ned, og så har man måske kommet 10 cm ned, ikke, for at skrave lagene af. Ikke? Og så har man fortsat med det hele tiden, indtil man har fået det hele igennem. Det er altså noget mere besværligt at grave der end i ørkenen. Ja, det er helt sikkert det. Men du har jo også haft nogle udstillinger på museet. Jeg har set i nogle af de avisuklip, der har været omkring dig, det er, at du har haft en udstilling fra farlige dyr og kaffe. Har du signationer? Ja. Hallucinationer, det kan man jo også få herhjemme. Ja, det kan man godt, men altså kaffe har jo altid været en farlig drink for blandt andet kajakfolkene. Nå. Fordi de kunne få svimmel her, når de havde drukket for meget kaffe. Kaffe var jo meget udbredt på et tidspunkt, og det kunne godt give dem nogle, sådan så de blev svimmel, og når de var ude og ro. Altså, når vi taler kaffe, så må de jo drikke enormt med kaffe. Ja, men det gør de også. Utrolig meget kaffe. Er det litervis? Det er litervis, ja. Eller også te. Te drikker man også meget af. Men kaffe var meget ubredt. Det var faktisk, skal man sige, det var næsten en sygdom. Kaffe, kaffe, kaffe. De her bopladser, som vi har her, altså det område omkring Jakobshavn, er det særligt kendt for at have gamle bopladser? Ja. Vi har cirka, jeg vil skyde på, vi har omkring 175 fortidsminder i vores område. Og dem har museet undersøgt alle sammen. Men når du siger museet undersøgt, skal du have assistance af museet for at gå ud og se på en boplads? Det behøver jeg ikke. Altså jeg kan selv, hvis der så er noget helt exceptionelt, så kan jeg rekvirere assistance fra Nationalmuseet. Så kommer de at være med.
Og de kommer fra Danmark måske? De kan også komme fra Godthåb eller fra Nuuk. Vi ved jo, at dronningen er jo meget interesseret i Grønland, og i hvert fald også i Grønlands arkeologi. Ja. Og jeg ved jo også, at både dronningen og kronprinsen har været på besøg på museet. Ja. Hvad er det, som der interesserer kongefamilien særligt for Grønland? De har jo særlig tilknytning til det. Ja. Jeg vil tro, det er naturen og menneskerne. Det hele, det foregår i en helt anden atmosfære. Altså alt er afslappet, og man tager vel imod folk. Og jeg tror, at de godt kan lide at komme til Grønland, fordi at de føler sig ikke det hele det opstavlet. Det er altså det her meget afslappende. Ja, det mener jeg. Det må være sådan noget. Og jeg kan fortælle, at vi var inde i Krea, en af vores ældste bopladser, hvor vi gravede i, jeg tror det var 82, og der lavede vi en varde, hvor vi havde en whiskyflaske med en hel masse forskellige ting og en vardeberetning, fordi dronningen skulle ind og se den, da vi var taget derfra, ikke? Men så kom hun op til Sakrak, hvor vi havde en gammel udstedsbestyrer, Hannibal Fenger, og han holdt hende derop, og jeg stod klar ude på heliporten for at vente på, at de skulle komme, så vi kunne flyve ind og se den derinde. Og vi kom aldrig derind, fordi Hannibal havde holdt på en hel time. Så mange år efter, der byggede jeg en varde i masse den, vi havde derinde. Skal lige få en sikker sin varte, hvad er det? Det er en stensætning, hvor man har en beretning i, hvad der er foregået, ikke? Nå, på den måde, ja. Og så byggede jeg så en mage til, da hun skulle komme næste gang. Og fik den sat på plads, og fik alle de genstande, som der var hentet. Der var både til prins Henrik, og der var til dronningen, som jeg skulle forklare om dengang, ikke? Men så var blevet hentet igen og taget med hjem til Nationalmuseet. Så når de skulle komme næste gang, så skrev jeg efter dem. Så sagde, nu skal de altså komme op, fordi så bygger jeg en varte op igen. Og så tog vi derinde, og vi havde det vældig hyggeligt derinde. Og jeg fortalte om Mugraven. Det er også en meget gammel plads, der ligger inde i Isfjorden. Det var altså før her, det kan du også se i bogen der, hvor altså før isen, der lå helt ude ved kysten. Men vi har kun gode minder om vores besøg af vores regentpar. Ja, det bliver jo noget mere intimt under de forhold jo. Ja, det gør det helt sikkert da. Men ellers, I har jo også haft andre prominente gæster. Ja. Jeg så i dit billedalbum en mand med skæg og med pels, og jeg ved ikke hvad. Og du fortalte mig, at det var Simon Spies, der var. Simon, ja. Og det er jo en meget sjov historie. Ja, det er det egentlig. Det var før vi fik renoveret museet. Der kom han en aften ved minus 10 år, sammen med sine, hvad hedder de, bolddamer, eller hvad hedder de? Nå, de piger, der omgav ham sådan. Ja, han var jo klædt i pels, og det var nu min mor, der så, at han kørte derop. Og så gik jeg derned til museet, og der stod han jo bodyguard og alt muligt med, ikke? Og de stod op på trappen der, og spurgte, hvad fanden jeg skulle. Så sagde jeg, at det er altså mig, der bestyrer den her afdeling her. Nå, så var jeg så derinde, og der lå Spies derinde på gulvet i store pels og ventede på, at det skulle spøge. Det var klokken minus 10. Ja, fordi der skal vi lige hænge fast, fordi der har jo gået, der var jo nogle fortællinger om, at det spøgte på museet. Ja. Og det ligger vel helt tilbage til
det ligger langt tilbage. Og de historier vil jeg ikke frem med, for det er, der lever sådan set, altså der er jo stadigvæk mennesker af den, altså af den slægt og alt det der, det vil jeg ikke ind på. Men det har altså noget at gøre med, som noget man forbandt med mennesker, der har været der på et tidspunkt. Ja, der har boet der. Men ellers, så har du jo også lavet en byste af Jakobshavns grundlægger. Ja. Det var Holger... det var... Jakob Sivering. Ja. Og hvordan fik du den opgave? Ja, der skulle jo laves et eller andet, altså op til vores jubilæum, ikke? 250 års jubilæum, så gik jeg i gang med den, fordi jeg altid interesserer mig at lave sådan noget. Så den blev godkendt, og så blev den betalt af et fond. Men den blev jo også afsløret. Den blev jo afsløret af kongefamilien også. Det var prins Frederik, ja. Der var op og... Ja. Men Timmer mod kunsten, du arbejder i fedtsten og i drivtømmer og... Ben, ja, malerier. Hvad er det, der får dig inspireret til at arbejde i det? Ja, det er vel også naturen og behovet for at føre et aktivt liv. Fordi jeg har altid interesseret mig for kunst, og så det kører bare derude. Og så er den der med julemanden. Ja, julemanden, ja. Jeg er jo blevet autoriseret julemand. Jeg har været julemand i 25 år. Og det var jo meget flot, at Jakobshavns børn gav mig et par tulekamikker, som er nogle meget flotte kamikker med bjørneskindskanter og i anledning af min 25 års jubilæum som julemand. Jamen man siger jo, at julemanden kommer fra Grønland. Han kommer fra Grønland, og jeg har altid sagt, at han kommer fra Jakobshavn. Så det kan vi jo så sige til børnene her. Her siger de så, at julemanden, det kan de roligt, når han ikke har uniformen på. Det kan de roligt gøre, de kan skrive til mig alle sammen. Det kan de også få lov til. Det kan de godt, ja. De kan bare skrive til julemanden i Ludisette. Så skal de nok få svar. Det hjælper ikke nu, de skriver til Jakobshavn. De skal skrive til Ludisette. Hvad betyder det i grunden? Det er byen ved isen. Byen ved isen? Ja. Og så lover du også, at de får svar? Helt sikkert. Alle sammen. Det skal vi da lade gå videre til dem, der har lyst til det. Det må de meget gerne. Men det, at man holder jul på Grønland, det er vel noget, danskerne har taget med op, er det ikke? Det er en meget gammel tradition. Altså, juletræet. I gamle dage fik man jo ikke juletræet derop. Det blev ikke sendt op med skib. Så laver man det selv i lyng. Altså et kosteskaft med bord og huller, og så satte man lyng i. Men altså juletræet, det er flere hundrede år siden, at juletræet blev indført på Grønland. Men de bliver altså sejlet op nu? Nu bliver de sejlet op, ja. Og vores venskabshus sender jo op til flere op hvert år, som vi sætter op på. Ja, fordi at nu bruger du ordet venskabsby, fordi at Jakobshavn har jo Fredericia som venskabsby. Ja. Det har du jo også samlet en hel masse materiale sammen om. Ja. Men jeg kunne ikke lade være med at spekulere på det at have venskabsby i Grønland. Det er jo ikke noget, man sådan lige får råd til at besøge borgerne imellem. Altså. Nej, det er det sådan set heller ikke rigtig baseret på. Det er at få en udveksling i gang mellem børn, hvor de kan komme på et ophold 2-3 måneder i deres venskabsby, så de kan få et indtryk af det danske, altså dansk og det danske sprog. Altså det er mere målet, det er, at unge grønlændere får mulighed for at komme til Danmark og få udbygget deres danske sprog. Ja, det er det. De grønlændere, der kommer til Danmark, hvor gamle må de være? Det er fra 5. klasse, det er omkring 11 år. 11-12 år.
Men er det meget udbredt med at have et venskabsby-samarbejde, altså Grønland, Danmark imellem? Altså? Det er meget. De fleste byer i Grønland har en venskabsby i Danmark. Og de arbejder meget sammen. Men det er jo hovedsageligt for, at grønlandske børn kan komme til Danmark. Det er ikke så meget omvendt. Der er ikke ret mange børn, der kommer hjem. Altså det er sket hos os, at vi har haft et par gange, har vi haft børn fra Fredericia. Og det indtrykket, det er, at de har haft alle tiders oplevelse. Og det, der knyttes så mange venskaber, danskere og grønlændere imellem, når vi laver de her. Så det er helt fantastisk. Ja, fordi man må jo også kunne lære lidt af hinandens kulturer jo. Ja. Hvad mener du, vi som danskere godt kan lære af grønlænderne? Ja, det er svært at sige. Måske lidt mere afslappet her. Tag det lidt mere med ro. Ja. Selvfølgelig har vi alle sammen vores ting for at overleve. Alle sammen passe det, vi skal passe, ikke? Men altså, det kan godt være. Det er hektisk her i Danmark, men det er måske lidt mere afslappet hjemme hos os. Vi hænger så ikke så meget i timerne. Vi kan godt tage nogle flere for at få det hele til, og ugen er villig. Nødvendigvis skal have penge for det. Ja, det, ja. Der kunne vi måske dog lære det. Ja. At hvis man er interesseret i en ting, så er det ikke tiden, der kommer ind på. Nej, det er det slet interessen. Ikke. Ja. Jeg så også i et af de her avisudklip omkring dig. Det var i forbindelse med afsløringen af byens grundlægger, den byste, du lavede. Og derfor, at man kan få lidt af et indtryk af dig som person, så udtalte borgmesteren i Jakobshavn, Holger Siversen, det må jo så være en familiemedlem til grundlæggeren. Nej, det er det ikke. Det er det ikke. Nej. Men han sagde, at ideen med et museum er flere år gammel. En person har især ydet en stor indsats for at få dette museum etableret, nemlig Mogens Andersen, der stammer fra Holeby på Lolland, og som længe og uden tanke for betaling har fremskaffet mange ting til museet. Og det var jo flotte ord af borgmesteren. Ja, det var meget flot, ja. Og den, der har skrevet den her artikel, det er jo også en af dine gode venner, ja. Her fra Holeby. Nej, det er over fra Nørre Alslev. Det er over for Nørre Alslev, men ja. Du har også en god ven fra Torslund. Ja, det er ham, du refererer til. Det er Poul Schelte der. Ja. Han bor i Nørre Alslev. Han bor i Nørre Alslev, men ja, han kommer jo fra. Hans forældre bor i Torslund, ja. Ja, og det var Torslund Cement. Ja, rigtigt, ja. Så hvad her er det nu? Der er også kontakter dertil. Ja, ja. Han har også været oppe og besøgt dig og har skrevet nogle artikler omkring dit arbejde. Gange, ja. Men Mås, der sker jo også mange andre ting omkring Jakobshavn. I er jo også med på noget af det nye, vil jeg vil sige. Det er det, at I også vil markere jer i Guinness rekord på. Ja. Og jeg så også i nogle af dine billeder, at I har lavet en kæmpe slæde. Ja. Den må du fortælle os lidt om. Den var 23 meter lang og 3,5 meter bred, og der var 260 hunde for, og den kørte 100 og lidt over 100 meter. Men 260 hunde? 260 hunde og 103 passagerer, og så kørte den lidt over 100 meter. Hvor mange mennesker var der på slæden? 103, ja. Det var jo noget af en bedrift. Ja. Den forventer I ikke, den bliver slået sådan lige med det samme? Nej, det gør vi ikke. Altså nu står slæden nede ved museet, og den skal så lige renoveres lidt og laves lidt i stand, så skal den nok ud at køre igen. Da vi håber på, at den kommer ud at køre lidt længere. Hvor mange var der til at styre de hunde? Der var jo alle slædekørende, altså der har de her 10-12 hunde, ikke? De låser på sådan en lang linje, ikke? Hvor de så har deres hunde i en meget lang
en meget lang snor der. Men der skal alligevel en vis styring til for at få det til at virke. Ja. Der var politiet var derude og skød afgangssignal der, og så kørte de bare alle sammen. Altså hunden er jo meget afrettet, når deres... Altså ejeren siger, nu er det altså bare derude, ikke? Så det er... Når vi nu taler om hunden, hvor mange hunde er der så i Jakobshavn? Der er omkring 5.000. 5.000 hunde? Ja. Og hvad er der af indbygger? 4,5. Så der må være et overskud, ja. Der må være liv igen? Jamen det er der også. Og de fleste af dem er efterhånden bliver flyttet ud på nogle områder, hvor de ikke generer ret meget, men der står stadigvæk mange inde i byen. Men man skal altså et stykke op i Grønland, før man også må have hund i byerne, ikke? Ja, nord for Holstensborg. Altså nord for Holstensborg? Ja, der må du have grønlænderhunden. Og syd for Holstensborg, der må du have alle andre blandinger. Fra bengeser til schæferhund, eller hvad det her nu er. Men vi skal også have til at slutte, men jeg vil godt tænke mig at høre, hvordan ser du fremtiden for Grønland i dag, hvor de har hjemmestyre? Ja. Jeg vil jo helst se positivt på det. Jeg håber, det går, og vi skal sgu nok finde ud af det, fordi... det er jo driftige fiskere, og jeg tror, det kommer til at gå godt. Men du er lidt betænkelig ved det? Nej, det ved ikke, om jeg er betænkelig, men jeg er jo heller ikke den rigtige til at udtale mig om det der. Men jeg håber, det går i hvert fald ikke som på Færøerne. Det gør det ikke. Nej, for det er jo fiskeriet, der sådan set har slået hele, ja. Det hele i stykker. Ja. Altså nu er vi, Grønland er jo et meget stort land, og vi er jo altså meget afhængige af, at fiskeriet kører godt, ikke? Men altså nu skal du huske på, at vi over et halvt år kan der ikke fanges rejer, fordi der er alle kutterne, de ligger jo indfrosne. Så har vi kun hellefisken at køre på, det er sådan set også en udmærket ting. Men det giver jo ikke de store indtægter til kommunens drift. Så satser vi jo lidt på turismen, og det går også bedre og bedre. Der kommer flere og flere folk derop, og så får vi flere og flere turister, der kan komme ud og køre hundeslaget. Og altså alle de oplevelser, der er i forbindelse med Nordgrønland, ikke? Vi kunne snakke længe om Grønland, og du har jo en fantastisk viden om det, der foregår derop. Men Mogens, jeg vil godt have lov at sige dig tak for det, du vil kigge ind her i din gamle fødeby. Ja. Og vi lige kunne høre lidt. Ah, det er jo ikke lige min fødeby. Jeg er altså født i Nykøbing Falster, men boede det meste af mit liv her i. I Holby? Eller ikke. Altså hele min barndom har jeg gået i skole her og blandt andet konfirmeret i dit hus. Ja. Her hvor du bor nu. Jeg siger tak for det, du vil være med. Og alt godt fremover. Nu er det mig,